Nu er vi så nået til Devil's Tower. Der er en speciel klippe liggende op på plateauet. Den er 386 meter høj og var det første nationalmonument, der blev deklareret i USA tilbage i 1906 af præsident Roosevelt. Historien fortæller, at det er opstået ved, at 4 indianerpiger var blevet forfulgt af en bjørn, og så bad de til ånderne, og derved kom den, og de der striver, man kan se ned, det siger man så, det er kløerne for bjørnen, der har lavet det. Vi fortsatte nu vores tur henover Wyomings prærie på vej mod Cody, der er byen, der er berømt for Buffalo Bill. Her har han sit store museum, og det havde vi planlagt at skulle være ind og se næste formiddag. Men da vi vågner om morgenen, får vi besked på, hvis vi gerne vil ind fra den østlige side af Yellowstone Naturparken, var vi nødt til at tage afsted med det samme, da den på grund af sne ville blive lukket senest kl. 10 om formiddagen. Her er vi så nået til Yellowstone, og som man jo kan fornemme på billederne, er der en del sne, og jo længere ind i parken vi kom, jo mere blev det udbredt. Og det var en af de her kolossale overraskelser, fordi det havde vi faktisk overhovedet ikke haft i fantasien hjemmefra. Men det var jo i sig selv en dimension. Her støder vi allerede på varme kilder. En autocamper i den store størrelse. Nu er vi nået til det store gejsområde, hvor Old Faithful er den mest berømte. Den kaster sin vandtrål op i cirka 100 meters højde, og en gang hver halvanden time. Det er et fantastisk syn at stå og se på, og det er en helt kødrand af mennesker, der står omkring. Men nu vil jeg lade billederne tale for sig selv, så I kan sidde og nyde det. Der er simpelthen så mange forskellige former for gejser. Nogen, der springer, nogen, der bobler, og nogen, der bare står og koger. Og så er der en utrolig duft af svovl her. Plus, der er rigtig mange dyr i området.
Mens vi stod og fotograferede, kom der lige pludselig en flok bisonokser gående forbi, og de endte jo med i den sidste ende at komme meget tæt på. Og det er jo nogle store faretruende dyr at se på, og man siger også derovre, at det er bisonoksen, der er skyld i de fleste dødsulykker, der foregår i Yellowstone Nationalpark. Men det er jo alligevel meget imponerende, at man kan komme så tæt på de store dyr, og de bare vandrer sådan rundt i hele området. Man kan også fornemme, hvor hård svovldampene og den slags ting er ved planterne herovre. Man beregner også Yellowstone til at være den største og farligste af de vulkaner, man egentlig kender. Og man ved jo, at på et eller andet tidspunkt vil det eksplodere. Og når man så tager i betragtning af området, vi kører rundt i, det svarer vel nogenlunde til Lolland-Falster. Det er helt utroligt.